Og så til gymnastikvarianten powertumbling. For i næste måned skal 18 danskere med til verdensmesterskaberne i Sankt Petersborg, og langt de fleste af dem kommer fra Vestjysk Gymnastikforening i Holstebro. I dag blev de testet i konkurrence for sidste gang inden VM. Der er en, der er to, der er et helt hold vestjyske powertumblere klar til VM. Nu er første gang, skal jeg afsted som senior til et kæmpe stort stævne, så det bliver rigtig fedt. Jeg tror, det bliver helt kanon. Jeg har været afsted før nogle gange, så der er rimelig store forventninger til det, og jeg er også helt sikker på, at de skal nok blive opfyldt. Af de 18 danskere, der tager til VM i Sankt Petersborg, kommer de 11 fra Vestjysk Gymnastikforening. En af forklaringerne på Holstebro-dominansen er, at klubbens træner også er landstrænere. Klubben tiltrækker talenter fra store dele af Jylland. Jeg tror, det er fordi, vi har et godt træningsmiljø her i klubben, og der er nogle faciliteter omkring, hvor de kan få styrketrænet, og de mødes altså og hæver hinandens niveau. Der er fart på, og det er sjovt, og det er konkurrence, og jeg er helt vild med konkurrencer. Så det er det, der trækker meget. VM-deltagerne og resten af eliten var i dag samlet til Holstebro Cup, sidste stævne inden VM. Der var masser af flotte sprint på den 25 meter lange bane. Mette Christensen har vundet EM-bronze for juniorer. Og trods sine kun 17 år regnes Michael Nissen for at være Danmarks bedste mandlige powertumbler. Det er ikke noget, man kommer sovende til. Jamen altså, vi træner jo intensivt. Jeg træner omkring 20 timer i ugen, så det er der ikke ret mange andre, der gør. Og hvad er det kræver for at være god her? Det er, at man er villig til at træne hårdt, og at man har lidt talent for det. Altså, uden talent, så kommer man ikke langt, men uden viljen, så kommer man slet ingen steder. Nu skal de så prøve kræfter med de bedste i verden. De store nationer inden for powertumbling er blandt andre Rusland og Kina.